med sammen med os, og I har lige optrådt her i dag. Hvordan er det gået? Jeg synes, det gik dejligt, fordi at metoderne havde sagt, at vi blev skybrugt, men det blev der ikke, og folk var skide dejlige, og bandet spillede fedt, så ja. Jeg er sådan cirka så glad, som jeg kan blive. Ja, ja, og du har jo en fantastisk stemme, må man så sige. Den kunne vi jo roligt høre her i de her fantastiske højtaler, der var her i dag. Det er jo et godt ja, hvad kan sige, anlæg, ikke? Jo, det er Det er helt i top, ikke? Og det kan spille højt. Det kan spille mega højt. Ja, det er jo det. Det er det. Men du kommer jo også nogle gange til nogle steder, hvor at lyden ikke er helt så god. Gør det ikke? Ja, jeg synes egentlig, det er sjældent faktisk. Er det? Det er ved at være på et højt niveau alle steder. Jeg synes, det er sjældent, at jeg kommer ud et sted, hvor det hedder helt okay, okay. Hvor mange gange er du ude og optræde i morgen? Jamen, det svinger jo meget. Det kommer an på. For eksempel i år, nu sidder vi og laver en ny plade. Ja, det hørte jeg jo. Ja. Så lige nu så er vi egentlig mest i mørkt pladestudie. Så, ja. Så bliver det ikke til så meget. Men til næste år, 2018, så kommer vi til. Så giver I en gas igen? Ja. Fedt.